Kære elev, du skal nu være med til at afprøve en ny måde og gå til prøve i skriftlig fremstilling på. Til din opgavebesvarelse har du adgang til søgning på internettet, men du må fortsat ikke kommunikere med andre. Hvis du anvender citater fra internettet, og markerer dem med anførselstegn. Du kan selv vælge, hvilket tekstbehandlingsprogram du bruger til besvarelse, men når du er færdig, skal du gemme opgaven som PDF-fil. God arbejdslyst. Eleverne i 9. E og 9. A sidder nu til I-prøve i skriftlig dansk. For mange af eleverne er det motiverende, at prøven foregår på et andet medie. Og så synes jeg så, at folderen, det var den, der tiltrak mig mest. Det er godt at prøve noget nyt, synes jeg, ja, men man skal lige finde ud af, hvordan det hele foregår. Så nu fik vi chancen for at lave en folder, og det er ikke noget, jeg har set før, i hvert fald til de gange, jeg har været til prøve. Og det synes jeg egentlig, det er fedt at prøve noget nyt. Det er spændende. Bjørne virkede rimelig klar til dem alle sammen. Rigtig mange elever var rigtig tilfredse med, at de kunne bruge nettet til at finde genretræk på. Dog var der også andre, der mente, at nettet kunne virke stressende. Det skabte stor debat. Eller på de papirer. Så derfor synes jeg, det er dumt, at man brokker sig over, at der er mulighed for net, når man kan lade være med at bruge det. Jamen er det ikke sådan lidt, altså en prøve er jo, hvor man bliver testet i, hvad man kan huske, og hvad man har lært i løbet af året. Og ikke, hvor god man er til at søge på nettet efter oplysning. På en eller anden måde skal du kunne se dine opgaver. Og det skal du også på et stykke papir. Det vil jeg sige, giver det samme at kigge ned, som at skal op på siden. Men her, hvor finder du din viden om en genre? Det er på nettet. Så kan du slå det ned i nogle noter. Det kan man selvfølgelig også gøre. Men det er det samme som at kunne gå på nettet. Det giver det samme, som hvis du har skrevet det hele ned. For jeg ved, at jeg tror ikke, der er mange, der lige kan 6 genrer fuldstændig i hovedet. Helt clean. Jamen, det er jo ikke, det I skal forstå, som I misser, det er jo ikke 6 genrer, man skal kunne ud af. Det er måske 16. Okay, så siger vi 16. Hvor mange kan lige det? For du aner ikke, hvad du skal op i. Fordi du ved ikke, det kan være et debatindlæg, så næste gang, så kan det blive en nyhed. Både argumenter for og imod, men en undersøgelse i 9. E viser, at der var et klart flertal til den nye prøve. Faktisk i et forhold, der hedder 14-1, og 3, der ikke vidste det, hvad de mente. Jeg synes, at det motiverer mig på en anden måde, end det gør i de gamle prøver. Det der med, at man har flere muligheder, at man kan undersøge tingene, man kan smække billeder ind, man kan gå på nettet, man kan alt det, som jeg synes, der er fedt ved at lave en opgave. Altså, jeg er både positiv og negativ over for den. Jeg synes, at det er en rigtig god idé, at man sådan får lov til at for eksempel tage sine noter med, og sådan få lidt hjælp til at finde ud af info omkring genrerne og sådan noget. Det er selvfølgelig meget fornuftigt, det har jeg har tænkt sådan lidt over det, nu kan jeg godt se, at det er faktisk meget godt, at man kan det. Men jeg synes så, at det, at der kun er 4 opgaver at vælge mellem i stedet for de 6, der var før, det gør det måske lidt sværere. Jeg synes, der er klare fordele ved den nye prøveform, i og med, at du kan motivere folk, som måske før havde svært ved at gå til prøve i skriftlig fremstilling. Du har mulighed for at gå på nettet, det vil sige, at du kan gå ind og undersøge de forskellige genrer, og det er der selvfølgelig klare fordele ved. Det er svært at læse op til rigtig mange genrer, og det kan den nye prøveform hjælpe med. Hvis man så har problemer i forvejen med at koncentrere sig, så kan det være, at man skal have fokus på at gå på nettet og sådan noget. Men primært så synes jeg, at der er utrolig store fordele ved den nye prøveform.